Mit navn er Max Artved, og jeg er oboe- og træblæserprofessor her på Det Kongelige Danske Musikkonservatorium i København. Wind Power er titlen på 6 videopodcast, som handler om en blæserkvintet, 5 blæserstuderende og så deres lærere, alle sammen her fra Det Kongelige Danske Musikkonservatorium. Og så skal vi måske lære lidt om, hvad det vil sige at leve af at blæse ren wind power gennem sit instrument. Ja, endnu en gang vil jeg byde velkommen til Wind Power, denne gang 5. afsnit, hvor vi skal møde hornstuderende Julie Norén Solevad. Hornet er jo det eneste, der går lidt ud over træblæsergruppen, men alligevel hører til i familien. Vi skal også møde hendes lærer, Lasse Mauritzen, som ud over at undervise herinde på Musikkonservatoriet, er første solohornist i DR Symfoniorkestret. Lad os se og komme i gang. Hej Lasse. Hej Max. Og tak fordi jeg må komme til din undervisning i dag her, hvor jeg skal overvære, at du skal undervise Julie, som spiller horn jo selvfølgelig, og som skal øve sig i at spille sidste satsen af Carl Nielsen, den store hornsolo, hvor man jo står helt alene, så var man ude i skoven blandt blomster og dyr, og skal spille sådan en fantastisk hornsolo fra hans blæserkvintet. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvordan det kommer til at gå, fordi senere hen skal de jo spille den i kvintet sammen og til koncert herinde på konservatoriet. Og alt sammen er det jo noget, som vi optager og følger her i vores afsnit af Wind Power. Skal vi tage hende ind, hvis hun ellers er der? Det er okay. Hej. Er du frisk? Ja. Godt. Hvad med dig? Også frisk, ja. Hej du. Nå, du skal jo spille Nielsens blæserkvintet. Ja. Og der kommer den der rundvariation i slutningen, som vi lige skal kigge lidt på. Mhm. Prøv du bare at spille den igen. Thank you.
Super bra. Virkelig bra. Ja, den der var altså ikke, den var ikke så god, den der. I starten, i den første gang, hvor du skulle tynde ud, hvis du starter for tidligt med det, ja, så det er sådan lidt, så er der næsten ikke noget at tynde ud med, så hold den lidt længere, ikke også? Det her. Ja. Du ved, når du kommer til at spille den, det er en god idé at øve den, så spil lige variationen før med. Ja, okay. Fordi ofte, når man kommer til den der, du skal jo ikke stå og tømme hele hornet før din variation. Nej, overhovedet. Du kan lige dreje rundt en gang måske, men ellers er det faktisk lige på. Så når du egentlig gerne øve det med den lange tone, så man lige bliver dejligt forboostet til, når man så skal spille den. Ja, okay. Fordi så bliver det sådan lidt mere, sådan det bliver i virkeligheden, ikke? Okay. Det gør vi ikke nu. Du må godt tage en gang til, og så hvis du prøver at tynde mere, eller vente med at tynde ud her. Ja, okay. Og den her, den var fint lang. Den der er lidt for lang. Ja. Format. Den blev lige voldsomt nok. Okay. Og så pas på, at det ikke kommer sådan... Det var sådan lidt så, du satte lidt svagere an på ledet. Der skal den bare have gas. Ja, okay. Der skal bare have gas lige med det samme, ikke? Professorens grønne økostol til en lille snak om fremtidsdrømme og din mission med sådan at have valgt hornet som instrument. Hvis nu jeg spurgte dig, hvad er det, du allerhelst ville opnå ved at spille horn? Jeg kunne godt tænke mig at ende et sted, hvor jeg kan spille horn, altså leve af det. Så gør det mig ikke noget, om det er et symfoniorkester, eller om det er et lille kammerensemble, eller bare det har noget med horn at gøre, ligesom. Så det vil sige, at det betyder meget for dig, at du skal spille, og ikke nødvendigvis skal stå på en musikskole og undervise. Hvordan har du det med det? Jeg har ikke så meget erfaring endnu med at undervise. Og jeg ved heller ikke, om jeg får det. Det kan jo godt være. Det er jo også en mulighed. Men jeg tror godt, jeg kunne tænke mig noget på en scene, ligesom at formidle musikken på den måde. Ja, det er jo noget med at øve sig rigtig meget. Ja, helt præcis. Hvor meget øver man så egentlig om dagen, når man er hornist? Jeg øver mig omkring 4 timer om dagen. Hold da op. Ja. Det er pænt meget. Ja, men det er sådan... Og det er jo ved siden af, at du så også spiller kammermusik og orkester. Ja, så er der jo og også lidt messingensemble og orkesterskole og sådan noget. Så du gør virkelig noget for det? Ja, men det gør jeg. Altså, det er jo det, jeg gerne vil. Så, så må man jo også virkelig gøre det nu. Ja. Og hvornår har du ligesom vidst, at det var bare det, du ville? Jeg startede, da jeg var 8, tror jeg. Og så, så gik der jo et par år, hvor jeg lige skulle finde ud af, hvad det var for noget. Jeg tror, da jeg var omkring sådan, teenageårene, 8. og 9. klasse, så tænkte jeg, okay, det er det, jeg gerne vil. Mm-hmm. Jeg synes, det er så fedt. Hvis man nu ikke opnår det, hvad gør man så som hornist, hvis man ikke får sådan et job i et eventuelt lille orkester eller stort orkester? Hvad, du er slet ikke bekymret over den risikofaktor, der er ved at vælge det her erhverv, hvor man kan sige, at hvis man ikke lige får det her drømmejob, så er det jo ikke, fordi der sådan er spredt ud over hele landet med hornstillinger. Nej, altså det er jo en ret usikker karriere, man har valgt så. Og det tror jeg også alle sammen, vi er klar over, når vi søger ind på konservatoriet. Men man må ligesom satse alt, hvad man har nu, altså mens man er studerende, fordi når man skal søge jobs, hvis man ikke har gjort det. Altså hvis man ikke har øvet sig nu, så er det jo ligesom for sent. Det er fuldstændig rigtigt. Så jeg kan godt lide, at du satser hele butikken, og det bliver man nødt til. Det synes jeg er rigtig godt. Ja. Og når nu er sådan et program med en grøn økostol og rent windpower gennem instrumentet og sådan noget, vi lægger jo lidt vægt på det, så kunne det være meget sjovt at høre, om du egentlig sådan til hverdag
gør noget for et rent og godt windpower-miljø her i den globale verden, vi jo lever i. Mm. Jamen, altså, jeg bruger min cykel rigtig meget. Jeg cykler til alting. Til kons og til koncerter. Så når jeg er ude at handle, så forsøger jeg at have det stofnet med, i stedet for at købe nye plastikposer sådan hele tiden. Det er ligesom, ja, prøv at forsøge at købe noget økologisk, og jeg tror stort set alle mine møbler på mit kollegieværelse er genbrugsmøbler. Ja. Altså sådan, og man kan også få rigtig mange penge genbrugsmøbler og tøj og alt muligt. Helt sikkert. Ja. Så jeg forsøger virkelig at tænke over det forbrug, vi har. Det lyder i hvert fald til, at du måske ikke er den, der belaster miljøet allermest, Julie. Og det er jo rigtig godt. Jeg håber det ikke. Tusind tak, fordi du kom og tog en lille snak med mig, og jeg glæder mig til at høre jeres kvintet nu her start. Ja, tak. Hej igen. Hej. Super fint sidst med din egen version. Tak. I starten er der jo den første version med fagotten. Ja. Og når I skal prøve på det, så er det godt lige at tjekke det ud med fagotspilleren først. Mm, ja. Prøv at spille den en gang her. Første optag, du har, det er faktisk der, du sætter tempoet, så fagotten, han ved, eller hun, ja, ved, ja, hvornår. Fordi du går jo bare op på en lang tone, så, ikke? Jo. Så virkelig, hvad det tempo, du gerne vil spille den i, det er den optag. Ja. Så prøv, så hold det tempoet videre, ikke? Når du kommer op på kisset, altså det må godt have, man må have fornemmelsen af, at der er sådan lidt bevægelse i det. Ja. Hvis du bare kommer op med fuld styrke. Så det er bedre lige gennem lige til sidst. Mm. Prøv bare at tage det samme en gang her. Velkommen her til Visionernes holdeplads, til en lille snak om undervisning og så videre. Og i den forbindelse, Lasse, så synes jeg egentlig, det kunne være rigtig sjovt at høre noget om, hvornår du egentlig var sikker på med dig selv, at du faktisk ville være musiker og spille. Det var det i Tivoli gang, hvor jeg startede med at spille. Der i løbet af nogle ganske få år, jeg startede meget tidligt, da jeg var 8 år med at spille på horn og kom i musikkorpset, da jeg var 10. Så det var jo inden for de der 12-13 år gamle, der vidste jeg, at det var det. Det er der jo ikke ret mange mennesker, der ved, når de er 12 år gamle, hvad de vil lave, når de bliver voksne, vel? Nej, men nu vidste jeg, hvor mange gode penge, der var i det. Nej. Du tænkte bare, at hvis jeg skal være en rig mand, så skal jeg være hornist. Så er det simpelthen den vej, jeg må gå. Ja. Det er klart. Men jeg var faktisk selv i Tivoli Garden også, og vidste egentlig også ret tidligt. Næsten tror jeg også, da jeg var 12 år, og det ville jeg bare. Ja. Tror du, det er bare sådan noget, sådan er det bare, hvis man vælger sådan at spille? At det er så tidligt, eller er det særligt os to, som har været tidligt på den der, tror du? Det ved jeg. Jeg kan huske første gang, jeg spillede med orkestret. Altså det, den måde, altså man kom ind og satte sig ned, og så spillede sammen med nogle andre. Det var fuldstændig en vild oplevelse, når det hele spillede sammen. Ja, det tændte dig bare simpelthen. Det var du bare være en del af. Jeg var fuldstændig vild med det. Ja.
Og det må jo siges også at være gået der ret godt, fordi efter Tivoli Garden, så gik det ret hurtigt, så blev du faktisk min kollega inde i Radiosymfoniorkestret som første solohornist. Og jeg har tit været inde og høre dig spille der, og det er jo vidunderligt at høre på. Så nu er vi jo også rigtig glade for, at du også er blevet lærer her på Musikkonservatoriet. Og i den forbindelse, så kunne det jo være meget sjovt at høre, hvad er det sådan, kan du sige sådan et eller andet om, hvorfor synes du, at du godt kunne have lyst til at undervise, og synes du, det er sjovt, eller synes du, det er mere, fordi det er en nødvendighed, når man nu spiller så godt, at man skal lære fra sig? Det, jeg synes, det er enormt sjovt at undervise. Og jeg kan rigtig, rigtig godt lide, at man har en elev, og se den udvikling, der sker med eleven, og ligesom følge det. Det synes jeg virkelig er... Man er også nødt til at sådan nogle gange lige sådan tænke, hvad er det lige at gøre egentlig, hvis man lige skal forklare det. Og det synes jeg egentlig også giver mig selv rigtig meget. Ja. Til spillet. At man i stedet for bare at gøre det fuldstændig per automatik, så at man lige sætter sig lidt i, hvordan man rent faktisk gør. Ja, ja, og det kan måske det også synes... være meget godt til senere problemer, hvis man ved, ja, hvad man egentlig har gjort, ja, ja. At det ikke bare bliver på refleks, selvfølgelig. Ja. Så det kan jeg da godt se. Så holder meget af det. Og er der så nogle sådan særlige egenskaber og talenter, du kigger efter hos dine elever? Jeg ved godt, du selvfølgelig vil have, at de skal være musikalske og dygtige tekniske ting, men er der andet, som du værdsætter hos en elev? Jamen, jeg værdsætter, altså selvfølgelig musikalsk, det er klart. Men så, det bliver vi nødt til at have. Det er jo ligesom værktøjet, ikke? Men jeg synes også, hvis man ligesom er socialt god til at kunne fungere i hornklassen, er også enormt vigtigt, fordi kommer man på prøve i en gruppe i et orkester, så er det også utrolig vigtigt, at du kan passe ind med gruppen. Det er jo et eller andet særligt, ved at du har fortalt mig med hornister, ikke? I har et eller andet særligt sammenhold. Hvad jamen, er det? Jamen det er jo, jeg ved egentlig ikke helt, hvor det kommer fra. Jeg tror sådan set bare, i hvert fald alt den tid, jeg har været med i det her, har det været sådan, at uanset hvor i verden man befinder sig, så hvis du ender og hører en koncert og møder hornisterne, så er du prompte inviteret til deres bord eller et eller andet. Altså man er lynhurtigt bare en del af et større... Der er en eller anden indforstået kærlighed, hvis man spiller horn, så må man gerne være med i fællesskabet ligegyldigt, hvor det er henne i verden. Så er man med i den der klub for utrolig farlige instrumenter at spille på. Ja, men det synes jeg er fint. Og så kunne jeg godt tænke mig her afslutningsvis at spørge dig om sådan to sådan rigtige jobsamtale-spørgsmål. Man bliver tit spurgt jo, hvis man søger et job, kan du fortælle noget om, hvorfor vi skal vælge dig, og hvad er din svaghed? Hvis jeg nu siger og spørger dig, kan du sige, hvorfor skal en elev vælge at studere hos dig, Lasse? Det skal en elev, hvis jeg kan inspirere eleven og få gjort eleven dygtigere til især selvfølgelig de ting, som der er svært for vedkommende. Det skal, man mærker det jo, om kemien er der, men man skal først og fremmest bare synes om den måde, jeg spiller på. Det tror jeg er ret vigtigt, at ligesom... Hvis man synes, det er helt forfærdeligt, så skal man måske prøve at gå en anden retning, ikke? Jo. Sådan, så du mener, det den stil, du faktisk spiller med, det er lidt vigtigt, at eleven er indforstået med, at det er også sådan, hun gerne eller han gerne vil spille med den klangfarve, for eksempel, du står for. Det betyder det i hvert fald, meget jeg vil for gerne... jeres instrument. Ja, det gør det. Ja. Og hvad nu så, hvis jeg skal sige, okay, så har hun valgt dig, eller han har valgt dig, Julie har valgt dig, for eksempel. Hvad er så din svaghed som lærer, tror du, hvis du selv skulle sige det? At der ikke er flere timer i døgnet, altså at man kunne bruge mange flere timer, synes jeg, på, altså der er jo sat en lektion af, og det er jo sådan meget bum. Og hvis man er midt i noget, jeg plejer de fleste timer alligevel at gå over tid, men jeg synes, man har lidt for lidt tid, det må jeg indrømme. Det har man sgu også. Men ved du hvad, nu synes jeg, vi skal se at spille noget musik, skal vi ikke det? God vil du være med til at blæse noget rent windpower gennem instrumentet? God idé. Altid også. Kom du med. Ja, Lasse. Du kan se, at jeg har inviteret alle vennerne her til at spille sammen med dig i dag. Og det ville de også gerne, da de hørte, at vi skulle spille Mozarts hornkvintet. Men så sagde de, at hvis det skulle være, så skulle de altså have bagerhorn og ost. Og bagerhornet er jo ikke så mærkeligt, for det er jo Mozarts hornkvintet. Osten... Det skyldes jo af den hornist, som Mozart skrev hornkvintetten til. Han blev faktisk til sidst helt tandløs, og så måtte han starte en osteforhandler i Salzburg, som blev det helt store tilløbsstykke, og han levede lykkeligt i sine dage til ende. Og jeg skulle måske også have købt noget knækbrød, men det er jo egentlig ikke nødvendigt, når det er Lasse, der spiller. Så der er i hvert fald nok til alle, når vi er færdige.
Skal vi spille? Thank you.